2 pizzaer nummer 27. Nå, men godt på pizza? Nej, tak. Okay. Chiller du til mig? Ja. Har du ikke en smøg? Nej. Pis. Jamen, så hej hej. Ja, hvad så? Var der noget, du ville? Ja, jeg ville have en smøg, ikke? Men du havde jo ikke nogen smøg. Og så sagde jeg hej hej. Er det hej eller hej, du ikke fatter, hva'? Smut det hjemme op og ned, Ali. Nå nej, det kan du ikke, for du har ingen lotto. Gå hjem og undernære, Ali. Du har ingen lotto. Selvfølgelig, jeg går undernære. Hvad sagde du? Jeg er ordentligt sygt til at undernære. Jeg undernærer dagen lang. Seriøst, jeg undernærer totalt meget. Jeg er sygt god til at undernære. Sygt. Min far siger, at hvis man undernærer under ramadanen, man bliver blind. Blind? Ja, huh? Pizza. Så, Ali. Ja, det er godt. Ja, Satsu. Det er super godt, mand. Kom så. Hey, du skal ikke suge så hårdt, mand. Du rører den varm, ikke? Hold sådan der, Ali. Der. Undskyld. Er solen for stærk, var Ali? Der. Ja, der er Ali. Der er Ali. Hallo? Ja. Hvad er hans problem? Hey, pas på. Walla, Louise! Er det dig? Hassan! Han er blevet blind. Ja, som om, hva? Hallo, man bliver sgu da ikke bare blind. Walla, det troede jeg heller ikke, men... Men... Hassan! Nå ja. Jamen, han ånder ned under ramadanen. Det er løgn. Ali! Ali! Ej, lad være. Hvad laver du? Kom så herned, Morten! Han holdt sig op. Det er faktisk sexorganet, det der. Morten, jeg har set lidt på din ansøgning om at købe nye bøger. Men som budgettet ser ud nu, så... Nej, jeg kan ikke. Altså, så går det ikke. Du må selv i gang med limstiften og reparere de gamle bøger i stedet for. Hvad? Din penis er jo slap. Det er jo det, jeg prøver at sige. Det er på grund af antidepressiverne. Jamen, de gør, at jeg ikke kan få den op. Morten, jeg er dit chef. Hvis jeg siger, at den skal op og stå, så skal den bare op. Okay, Ali, altså, hvor mange fingre er der ligesom så her, hva? Kan du se det? Fuck! Den pik skal op og stå! Hvad glor I på? Hallo? Tal ordentligt til Ali, ikke? Han er faktisk blind og alt muligt. Seriøst? Er han det? Nå, Morten? Ja, der er godt blevet støvet. Det var da helt utroligt. Altså, Ali, det er skolens opgave at sørge for, at du får det bedst tænkelige liv. Og i det indgår, at du skal lære blindskrift, hvis du er blevet blind. Nå, Morten, din pikslikker! Jeg læste ikke det, jeg kunne se, og jeg har ikke tænkt mig at begynde nu. Ikke til særligt. Okay? Ikke til særligt. Jeg har det godt. Jeg skal lige støve af herovre, Ali. Hvor lærer nu den instruktionsbog? Lad mig nu se. Døv. Ingen ben, spastiker, lam, ingen fingre, har vi her, rødhåret, hele højre side krop et væk, pedalsk, pensionister, hvad har vi? Hvem er der? Er der nogen? Hvem der? Du er jo blind! Der var den. Så, Ali, nu skal du bare se her. Den her bog, den bliver du bare rigtig, rigtig glad for. Det er jeg helt sikker på. Nej,
Nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej, nej. Mine piller. Nej. Kan du huske, hvor, hvad vi drak i? Jeg smadrer! Oh! Hey, hvad fuck er du gang i, mand? Jeg står fandme op, jeg gør seriøst. Jeg gider sgu da ikke at være sammen med sådan en spassertæver, hvad? Der er nogen, der tog mine piller, Niels Peter. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har det simpelthen så dårligt. Jeg tror faktisk, jeg er ved at bryde sammen. Ja, jeg tror jeg faktisk... Jeg indtelefonerer bare nogle andre over til apoteket. Jeg kan ikke sige det. Nå, så du indtelefonerer bare nogle nye til apoteket? Nå, puha. Se en lettelse. Åh, men jeg henter dem med det samme. Jeg er der lige om 5 minutter. Hej, hej. Du går ingen steder, Morten. Hanne? Jeg tror ikke, du forstår, Hanne. Jeg har ingen antidepressiver. Præcis. Og du ved, hvad det betyder, Morten. Ja, det betyder jo nedtrykthed. En følelse af afmagt, negative tankemønstre, søvnbesvær, handlingslammelse. Nej, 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 nej. Stop. Nej, det går ikke, det der. Nej, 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 lad være. Lad være. Nej, nej, nej. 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 Nej, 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 nej. Hanne, lad være. Nej, nej. Jeg vil skide på din scanner. Ej, tænk at øjnene bare sådan kan gå i smadre. Ja, det er ret vildt. Faktisk. Jeg ved seriøst ikke, hvad det er, vel, Ali. Du er bare så anderledes end de andre fyre. Hallo, så tror du selv, det kan blive os to, ligesom? Hallo, Ali. Jeg kan sgu da ikke være sammen med sådan en spasser, vel? Så meget fatter du vel, ikke? Vent, vent! Hvad? Det sker noget! Jeg tror, jeg kan se igen! Af hvad, mand? For fuck, mand, så jeg slår op med Dennis for ingenting, din fucking æggespasser! Dennis! Dennis, vent! Hey, Dennis! Dennis, kan vi komme sammen igen? Dennis! Ikke igen! Hej, Ali. Jeg vil sådan set bare sige til dig, at man kan jo godt have et godt liv, selvom man ikke kan se. Nå, jeg kan se din boghomo. Selvfølgelig, Ali. Ikke også? Hey, er det narko? Seriøst, giv noget? Ej, det kan jeg altså virkelig ikke. Det er receptpligtig medicin. Hey! Hit mig en, bøssefar! Giv en! Nå, men så kun en Ali, ikke også? Her. Hey, så man bliver glad af dem her, huh? Ja, det er jo ligesom tanken, ikke også? Er der nogen bivirkninger?